Nej, men åben. Det er garanteret nogle ventiler på. Du optager det. Det er når man frækker mig. Så sætter du det. Ja. Skal vi vide? Skal vi lave ret på den måde? Nej, det er kukrelateret. Den er svar. Det er lige før, det kan overgå min. Ej, Kan det? De to. nej, prøv at se. Ej, det der vi sætter, vi sætter. I kan kraftedeme ikke rende rundt og være rockere herude, og så ikke have nogen vest, I kan ikke. Den er fandme lige så stor som din, den her. Jeg kan da blive væk i. Køling. Nå, I kan glemme at tage mavemål. Det skal du vide, at skal være noget voks i. Tror du, jeg skal udvikle mig sådan? Hva? Det kan være, vi skal bytte. Nej, de lige står. Og så er du sgu federe end mig, der. Jo, ja. Prøv lige at se her, hva'? Prøv lige at se her, hva'? Prøv lige at se her, Kæft, de er fine, ja. Det skider jeg på, mand. Det her, det er... Prøv lige.